hvordan er det så at spille sammen som kendis som Arthur Hjemsø? Han er virkelig sød, og han er mega på spillet. Jeg er faktisk godt for lige. Åh, spændende. Nå, går I sådan lidt og flytter bag om kameraet, eller hvad? Nej, vi er søskende, kunne man sige. Så jeg elsker ham på en rigtig god søstermåde. Søster? Jeg har lagt mærke til, at Arthurs næse måske er sådan en lille smule... Det er der, du har ørerne fra, måske? Ja, præcis. Ja? Roasted. Ja, og stødtænderne. Martins tænder, de er jo også lige lidt karakteristiske. Hvem er Martin? Din far. Altså far. Han hedder far. Ja, far. Nå ja, far. Far er din far, selvfølgelig. Ja.